Psykisk vold kan ske for både mænd og kvinder, af både mænd og kvinder. Det kan ske i alle sociale lag og for folk i alle aldre. Denne her podcast den er til dig, der gerne vil blive klogere på psykisk vold og de dynamikker, der kan opstå i en ukærlig relation. Velkommen til, når kærlighed gør ondt. Hej Bolette. Hej Louise. Og velkommen tilbage. Tak. Nu kører vi jo på efterhånden en del afsnit. Ja. Og vi har været igennem en masse, synes jeg, vigtige ting. Spændende ting. Jeg synes, vi er kommet godt omkring meget af det. Men noget, som vi mangler lidt at tale om, og som jo er en helt sådan... Det er noget, det ved jeg i hvert fald, at du siger, at det er noget, alle kommer til at opleve, når man kommer igennem hele den her proces. Det er, at der følger jo en ensomhed med. Ja, en sorg. En sorg. På flere forskellige måder, kan man sige. Ja. Og jeg kan også huske det fra mig selv dengang, at jeg ligesom tog springet, hvis man kan kalde det, ja. Og begyndte at arbejde med mig selv og forstå, at der er simpelthen noget her. Og jo stoppede kontakt til både min mor og min far for en periode, for at netop skulle forstå alle de her ting uden indflydelse, kan man sige. Og det var jo meget, meget ensomt. Og underligt også. Ja. Som at lande lidt på en ny planet. Fuldstændigt. Og du ved, du sidder bare med alle mulige følelser, og skal oven i det også sidde med følelsen af, og ikke rigtig, altså de folk, du normalt går du ikke til lige pludselig, og alt sådan noget der. Men hvis du skal sætte lidt ord på, fordi jeg ved, du mener, at det ligesom er en flersidet tilstand på en eller anden måde. Det har flere grene i sig, ikke? Ja, altså så man kan sige, altså noget af det, jeg synes, der er vigtigt at tale om, det er jo den sorg, der er i at have levet et liv i psykisk vold, om det så er i din opvækst, eller om det er i et parforhold, så er der ligesom en sorg med flere facetter. Og der er også det her, vi snakker rigtig meget om i omdrejningspunktet i de forløb, det er den eksistentielle ensomhed. Jeg ved ikke om, altså de to hænger sådan på en eller anden måde sammen, så jeg ved ikke om, måske vi lige skal starte med at snakke om sorgen, tænker jeg. Fordi man kan sige, en ting er den sorg, der er over at skal give slip på et menneske, man elsker. Det er altid sorgfuldt, uanset hvad for en slags partner det er. Men der er også det med at skulle give slip på drømmen om den person, eller den familie. Og som vi også har talt om mange gange, så vil man ønske, at det jeg ser nu, vil jeg ønske, at jeg lige pludselig bare ikke kunne se lidt alligevel. Fordi det er så hårdt og konfronterende at sidde, altså virkeligheden, sandheden er ubarmhjertig, ikke? Jo. Så det der med, som jeg har også nævnt før, det der med, jeg har også et sted derhjemme stående, virkeligheden tager dig fra mig, for at minde mig selv om, at der er ikke både plads til en relation med psykisk vold og min virkelighed. Og det gælder jo også om, når man har været i en familie, vokset op i en familie, hvor man føler, at man nærmest er den grimme ælling. Altså sådan, hvad laver jeg her? Jeg hører slet ikke til her. De er lidt underlige, dem i min familie. Jeg er anderledes. Jeg kan mærke, at jeg er anderledes. Ikke? Sådan er der jo virkelig nogle mønsterbrydere, der har det. Og hvis man så der skal være tro mod sig selv og finde sig selv, så er der sjovt nok ikke. Du kan ikke både være med i sekten og være tro mod dig selv. Det gælder jo også, hvis du har en anden seksualitet, end der er acceptabel i den familie. Ikke? Hvis nu du er homoseksuel. Der er jo virkelig mange, der med kæmpe sorg må give slip på deres familie for at være tro mod sig selv. Ja, præcis. Så det er den ene ting. Så det er sorgen over at skal miste, og så er der også sorgen over det, man er blevet budt. Altså, hvordan kan det være, at de fleste har virkelig givet meget af sig selv, for så ikke at få
andet tilbage, end jo måske nogle gange noget kærlighed, men ellers så har de fået deres partners dæmoner tilbage. Mm. Det er jo ikke fordi, den person bare er generelt ond. Den person har bare ikke noget at give. Det er meget godt formuleret, synes jeg, faktisk. Altså netop, at det der med, at så bliver man gjort til den onde, hvor man er sådan, nej, men du tilføjer mindre, altså mere negativt end positivt i mit liv i hvert fald, ikke? Mm. Og jeg synes, det er virkelig rigtigt, det du siger der med, sådan at der er en kæmpe sorg over, fordi du mister jo nogen, du elsker, for det gør du. Ja. Ellers så vil du som regel slet ikke være der. Nej. Men man er ligesom, det er jo fordi, man er ved at nå et sted hen, eller arbejder på at nå et sted hen, hvor at nu elsker jeg altså mig selv mere. Ja. Og det kan ikke sameksistere. Nej. Hvilket er en meget sådan fin måde egentlig. Sådan, hvis jeg ikke kan elske mig selv samtidig med at være sammen med dig, eller elske dig, så er det destruktivt. så er det super destruktivt. Hvis jeg begynder at kunne lide mig selv mindre, eller synes, jeg er meget forkert. Det er en kæmpe flag, man sådan skal... Nå, det er så slet ikke det, det skulle handle om. Men ja. Jo, det er da vigtigt. Ja, det er rigtigt. Altså det er vigtigt, den der, når man får og vi faktisk snakket om det sådan helt i starten, det der med, mister jeg følelsen af, hvem jeg er, når jeg er sammen med den person. Altså det føles også meget befriende, for eksempel når man får et tilbagefald, og lige er der igen, du ved, så er der ro. Jeg skal ikke stå i den kæmpe konflikt og kæmpe for mig selv. Altså så, men den ro holder bare ikke særlig længe. Fordi dit indre kalder. Ja. Din indre sande stemme kalder og siger, det er forkert at sidde her med Scientology. Ja. Jeg er ikke Scientology, jeg skal ud. Ja. Ikke? Jo. Og jeg forstår også godt, det er virkelig svært for den familie eller den partner at forstå, at nu har du jo været her og givet det hele. Så hvad fanden er problemet? Ja. For de har ikke noget problem. Alle andre gør det. Jamen, de har ikke noget problem med, at du tværer dig selv ud. Mm-hmm. Så det er også en del af sorgen, ikke? Ja. Altså sorgen over, hvad man har blevet budt, og hvad man har budt sig selv i det, i kærlighedens navn. Sorgen over at miste den person, og sorgen over at miste drømmen, som man har kæmpet så meget for at opretholde, ikke? Så der er ligesom flere lag i det. Offret så meget for os jo. Ja. Ja. Og så er der så lige det ekstra twist, og så børn. Ja. Så er der også en sorg over det gør ved dine børn. Mm. Altså, at du ikke kan slippe væk, du ikke kan skærme dem. Ja. Ja, lige præcis. Og så ved jeg, at når vi taler om den her sorg, så har du snakket om, at man i virkeligheden kommer tilbage i en gammel tilstand. Mm-hmm. Og kan du lige uddybe, hvad det betyder, hvad jeg lige vil sige? Altså, der er sådan en tilstand inde i mange, jeg tror det er inde i alle, og så kan man sige, at nogen har sådan en bedre strategi for ikke at mærke det. Men fælles for mange af de mennesker, der har levet i en psykisk voldelig relation, det er, at imens du er sammen med ham, siger vi ham, så larmer han så meget, at du ikke kan høre dig selv. Du kan ikke forholde dig til, hvordan du egentlig har det. Det er kun fordi, du bliver syg af det. Det er kun fordi, at du også bliver psykisk flænset, at du tjekker ud af det. For ellers så tror jeg, at de fleste, de bliver simpelthen hængende og er så optaget af ham, at de ikke kan mærke, hvad der foregår inde i dem selv. Problemet er, at alle de reaktioner og følelser, der opstår, når man er sammen med en krænker, de går ikke bare sådan væk. De lægger sig ned i en kummefryser, og så sparer de op. Og de står sjovt nok og venter på dig, den dag du kommer ud derfra. Mm-hmm. Så der er også en masse i det her med at skal deale med traumer, ikke? Deale med smerte. Men partneren, parallelt med det, følger der den eksistentielle ensomhed, som er sådan en, man kan læse om i psykobøger, om man vil. Men den eksistentielle ensomhed er sådan en virkelig tung eksistentiel trussel. Altså, alt bliver sort. Og sådan som jeg har metaforisk beskrevet det, så sådan en sort flodbølge, der kommer væltende ind over dig, ligesom du sidder i din nye lejlighed.
og har sat dig i din nye sofa og tænker, hold kæft, det er jo godt klar, nu kommer jeg af med ham, du. Endelig er jeg etableret, og jeg kommer aldrig til at være sammen med den idiot igen. Hold da kæft, en idiot. Så sidder du lige der og skal drikke din te, så kommer det. Altså virkelig. Ja. Og når den kommer, så opstår der sådan en mærkelig panik. Panik. Jeg må lige skrive til ham. Jeg skriver lige til ham et eller andet. Hvad psyken nu kan finde på at skrive, ikke? Jo. Og det kommer fra den paniktilstand, når vi gør det. Jeg oplever, at den eksistentielle ensomhed er en psykisk tilstand, som de fleste af os kender, men som kommer fra et barn, et indre barn, en opvækst, hvor vi alt for tidligt har været eksponeret for den ensomhed. Nogen har ladt det barn i stikken. Nogen har ladt det barn være overbelastet i sin ensomhed. Er du med? Du ser helt chokeret ud. Ser jeg chokeret ud? Nej, jeg tror, jeg sidder og tænker over det. Jeg tror, det er det. Ja. Altså så den tilstand af at være overbelastet i en opvækst, hvor du ikke blev set. Jeg siger ikke, vi skal rende rundt og se vores børn hele tiden. Men sjovt nok, at de fleste kvinder, der lever med en krænker, vokset op på en sten, følelsesmæssigt. Og så tror de fandme, når de bliver voksne, at den tilstand, den skal jeg videreføre. Jeg skal ikke kræve noget kærlighed. Jeg skal ikke forvente noget. Jeg kan leve på en følelsesmæssig sten. Ja. Så, ja. Gaven ved at være i en psykisk voldelig relation, det er, at vi bliver presset så langt ud i vores eksistens, at vi er nødt til at lave det opgør med os selv, hvor vi begynder at redde os selv fra at bo på en følelsesmæssig sten. Ja. Nogen må blive voksne. Ja. Og det plejer også at sige i de der forløb, ring til en voksen, ikke? Jo. Og de tror sådan, hvem skal jeg ringe til? Jamen, det er dig selv. Du ved, du skal etablere den voksne inde i dig selv. Ikke? Jo, det er det. Kan du genkende det? Ja, eller? Jeg kan genkende det meget. Og det er netop det der med sådan, at altså det er også det der med, når vi taler om, at nogle gange, det har jeg selv tænkt over, det der med, at når man netop sidder i den der panik, eller man sådan, du ved, rigtig tit, så handler det slet ikke om ham. Nej. Eller om, at du savner ham. Nej. Eller at du elsker ham, eller hvad fanden det måtte være. Det handler om, at der er noget inde i dig, som gør så ondt, og som hvis du, i særdeleshed, hvis du ikke kan identificere, hvad det er, så du griber sådan ud efter noget. Du er ved at drukne. For ikke at mærke, fordi du hele dit liv har brugt din energi på ikke at mærke det. Præcis. Og når den sorg så kommer op fra, altså, og også at du begynder faktisk at have plads til at mærke det. Du ser det jo lige pludselig rum til det. Der er ikke nogen, der står og skriger med deres behov. Dit fokus er faktisk der, fordi hvor fanden skulle det ellers være? Ja. Det kan være, men det er så smertefuldt. Altså det er egentlig, det er faktisk, synes jeg også rigtig vigtigt at få sagt, at det er så smertefuldt. Og der er faktisk ikke noget at gøre andet end at gå lige igennem det. Og det er bare et vilkår. Og det er ikke særlig sjovt. Og det er der tvivlen er allerstørst. Men når man sidder der og føler sig allermest alene, så skal man vide, det går over. Og det har vi alle sammen gjort. Altså det er vitterligt en del af vejen uden. Ja, altså jeg vil sige, man kan gøre noget for at hjælpe sig selv. Altså sådan, ligesom vi også snakkede om før, det der med, jo mere aware og bevidst du bliver om dig selv, jo nemmere vil du kunne forsvare dig. Ja. Jo mere der bliver etableret en voksen inde i os selv, jo mere vil du kunne tage hånd om din sårbarhed. Ja. Og tage dig selv alvorligt. Fordi hvis du ikke gør det, så bliver den sårbarhed og eksistentielle ensomhed, den bliver så alt overskyggende, at du bliver helt lammet. Ja. Eller panisk, ikke? Ja. Så noget terapeutisk arbejde skal der altså til for at få etableret en voksen, der varetager barnets overvældelse af ensomhed. Ja, jeg ved nemlig... Sige det på den måde. Jamen, jeg forstår det 100%, fordi at det der også kan ske, hvis man ligesom bare, jeg har lyst til at sige, bliver kastet ud på dyb vand, og du har ikke nogen bøje, du har ikke lært at svømme, du kan ikke noget, så drukner du jo. Ja. Og det eneste, du kan gøre for ikke at drukne, det er enten at gå tilbage til ham, og så sidder du med en følelse af, det vil jeg bare aldrig nogensinde opleve igen, så hellere være ved den her. Ja, så er du der, så indtil du ikke kan holde ud igen. Eller finde en anden partner, der er på samme måde.
Så det dur heller ikke. Jeg ved, du sagde til mig nogle gange, dengang jeg gik hos dig, og det var stadigvæk, altså jeg var stadigvæk, det var meget tidligt i min proces, eller det var meget nyt. Ja. At der ved jeg, der var nogle gange nogle ting, vi kom ind på og talte om, hvor du var sådan, for jeg tror, jeg havde meget travlt med at finde ud af det. Jeg tror, jeg havde ret travlt med sådan at få det fikset. Og sådan mit hoved forstod mange ting hurtigt, men følelserne skal jo med også jo, og det kan tage længere tid. Og der ved jeg, at du nogle gange sagde til mig sådan, Louise, det er rigtigt, og det er rigtigt set også, men lige nu, det kan godt være, at du kan se, at det her ikke er perfekt, eller hvad det måtte være. Men du skal tillade dig selv at have den bøje, for du kan simpelthen ikke stå på egen ben endnu. Nej. Hvis du fjerner den bøje, så har du ikke noget, så går det helt galt. Det er for hårdt. Præcis. Jeg tror, det har været sådan for eksempel, man kan godt være sådan, man kan godt blive lidt sort-hvid, ikke? Sådan, hvor du måske har haft en relation, hvor du synes, det er ikke godt nok for mig. Ja. Og så nu går jeg bare ud, og så skal jeg slet ikke have det, og nu, jeg har ikke brug for ham, eller hvad det var, ikke? Jeg ved ikke, om det er det, du refererer til. For eksempel, så kunne jeg have sagt til dig, at prøv at vente med at gå, og prøv lige at se og bevæge dig i det. Altså, giv dig selv en chance for at være bevidst om, hvad det er, der foregår imellem jer. Vær bevidst om, hvad du føler, og hvordan han er, og vær vågen. Vid med dig selv, det her, det gider jeg ikke. Men der er lige en tid for at være der lidt endnu. Præcis. Fordi man kan godt lige blive taget, eller du ved, man lige den tilstand af, fuck det, nu går jeg. Pak og gå for det. Ja. Og så står man nede på, når lige ned fra lejligheden, så tænker du, hvad gør jeg nu? Fuck. Ja. I'm on my own. Ja, præcis. Så der kan det godt være godt at have en voksen eller en positiv mor, der lige kan sige, husk lige at være lidt nænsom med det nervesystem. Ja, præcis. Fordi en eller anden skal tage sig af det nervesystem. Og det er sjovt nok en selv. Ja. Og det er også ensomt. Ja. Fordi der bor sådan et lille barn. Altså jeg ved ikke, hvorfor der skal bo så mange forfærdeligt sårede børn i så mange stærke voksne damer. Men der bor sådan et lille barn, der bare kunne tænke sig bare at læne sig ind i Preben. Ja. Jeg læner mig ind i Preben, og Preben bestemmer, hvad vej vi skal, og hvad vi skal spise, og hvordan jeg skal se ud. Jeg behøver slet ikke at tænke. Jeg kan bare lukke for det. Nej, og hvem er det nu? Hvad er det nu for en stadie i vores liv, at det skulle have været godt? Er det ikke, når man er helt lille? Det er der, hvor du ligger ved din mors bryst, og er smeltet sammen med hende. Du er hende, indtil du bliver dig. Og så stadig skal der være den bevægelse, at vi kan være smeltet sammen og gå fra hinanden. Ikke også? Jo. Hvis der går noget galt i det, eller det ikke er helt indfriet, det behov, så er det jo virkelig den længsel, der forfølger os. Og det er det fandme også den længsel fra begge parter i en psykisk voldelig relation. Også fra krænkeren. Ja. Jeg vil spise dig, og jeg vil spises. Ikke? Lad os smelte sammen og leve lykkeligt for evigt. Han synes bare, at du skal byde ind med et alt opslugende jeg. Altså du skal fuldstændig slette dig selv ud og give det til ham. Ligesom han skulle have haft med sin mor. Så vi passer jo sindssygt godt sammen, for jeg tror, jeg skal give det hele for at få værdi. Og så har jeg også investeret så meget, så han aldrig forlader mig. Ikke? Ja. Og han tror, at han skal have det hele for at elske. Ikke? Altså, ja. Så det er så hårdt at komme ud af. Ja, det er det. Fordi alt i ens system skriger. Ja, Preben. Det gør det. Det gør det virkelig. Særligt i den der tilstand, vi snakker om nu. Man kan simpelthen som voksen badass woman kravle rundt på gulvet på sine knæ og ligge kalde ind af en brevsprække. Luk mig ind, jeg kan ikke klare det mere. Ikke? Og han åbner døren, nu er dig igen. Ja. Og når man har haft 1000 tilbagefald, til sidst er det bare sådan, så til sidst er han ikke engang begejstret for at se dig, du får ikke blomster eller noget. Nej. Det er bare sådan, gider du lige hjælpe mig med opvasken? Ja, fordi nu det er også blevet en dynamik. Jo og det er også en sorg. Ja. De mister jo også respekt. Altså jo mere du giver, jo mindre respekt har de. Præcis. Og det er så smertefuldt. Man tror, jeg skal bekæmpe hans dæmoner og ukærlige adfærd med kærlighed. Man har simpelthen ikke forstået, at han bliver så provokeret af det. Jo mere du giver, jo mindre er du værd. Ja.
Den der, du kommer og siger, jeg forelskede en anden, nu gider jeg ikke mere Preben, hej. Ja, så er han der. Så vil han gerne. Ja, så er han der sat med. Fordi du er jo hans ejendom. Hvordan han, der er ikke nogen hund, der skal stikke af hjemmefra, du. Nej, det er rigtigt. Og jeg synes netop, det er meget mærkeligt, den der følelse. Altså noget jeg har lært at gøre, fordi nu taler du meget om det der med ligesom at få etableret en voksen inden i sig. Ja. Det er stadigvæk for mig noget, jeg arbejder på faktisk. Altså fordi det synes jeg, at jamen det vil jeg gerne egentlig være bedre til. Sådan. Det er livslangt. Det er nemlig, ja. Men jeg kan mærke, at der er etableret en, og det fik jeg, thank God, gjort virkelig hurtigt, da det var, jeg begyndte at gå i terapi, at jeg på en eller anden måde lærte at spalte min hjerne og mine følelser. Mm-hmm. Så du ved, min hjerne, den kunne ligesom have rod i virkeligheden. Ja. Og så tillod jeg mine følelser at være alt det var, som var armen og drøm, og det gjorde ondt og alt muligt, og tvivl og sådan noget der. Men jeg på en eller anden måde, når det var allersværest, kunne holde fast i noget, fordi min hjerne havde forstået, hvor virkeligheden var. Mm-hmm. Altså, og det er lidt det samme, som når vi har talt om før, det der med, once you've seen it, you can't unsee it. Præcis. Og det er det samme, hvis du går tilbage igen, eller man får et tilbagefald. Det kan du sagtens gøre, men det larmer. Det larmer virkelig. Alt for meget. Og det er meget sværere at dæmpe det. Altså, altså jo mere du kommer hjem til dig selv, jo mindre kan du holde det ud. Præcis. Altså du kan simpelthen ikke holde det ud til sidst. Altså at gå tilbage. Mm. Så det kan godt være, at du har den længsel og tænker og kravler rundt hjemme i din egen stue og tror, du skal dø, ikke? Mm. Og så lige så snart du ser ham, tænker du, fuck mand. Han er det der. Han er alt det der, jeg har løbet fra. Lad mig komme ud igen. Man kan også sidde i et tilbagefald, lige som du ved, skal over have et fix. Lander du i sofaen og tænker, hvorfor gik jeg herover? Ja. Det er jo præcis så slemt, som jeg frygtede. Ja. Og ved du hvad? Når nogle kvinder vil snakke med mig om, hvor forfærdeligt de har det og skammer sig så forfærdeligt over at have fået et tilbagefald. Du får kun x antal tilbagefald, så får du dem ikke mere. Mm-mm. Altså, det tager bare den tid. Men det er jo egentlig, jeg synes, der er noget meget, meget skønt over det der med netop, at man får nok. Altså men på den måde, at hvor hårdt det end måtte være at sidde med den her tvivl, hvis man ikke kan tage den altså i hårdt første forsøg, så vil du simpelthen nå hen til et tidspunkt, hvor følelsen af at være med ham er værre. Mm-hmm. Og så vil du faktisk næste gang, du sidder i tvivlen, husk den følelse og vide, lige nu, der har jeg det fucking nederen. Mm-hmm. Men det er faktisk mere nederen at gå tilbage. Ja. Og så er man fandme godt på vej, synes jeg. Ja, altså man kan sige, noget af det, jeg synes, der er et rigtig godt stykke terapeutisk arbejde, det er, at man alle de dage, hvor man har det godt, og egentlig glemmer den der eksistentielle ensomhed, der kan komme snigende, ikke? Der kan du faktisk forberede dig på. Altså, der er du jo voksen, ikke? Og klar i hovedet. Og kan slet ikke forstå, hvordan du nogensinde har kunne få et tilbagefald. Ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. Og så kan man lave en plan for, hvordan kan jeg hjælpe mig selv, når det der tidevand stiger? Hvordan kan jeg hjælpe mig selv, når det sorte, når mørket kommer snigende? Altså sådan ligesom hvis du skulle tage dig af et barn i panik. Ja. Og det virker altså rigtig, rigtig godt at skrive ned. Man kan både lave det der, vi skriver ned med et vidnesbyrd, hvor vi skriver ned, hvorfor er det, jeg ikke skal være sammen med ham? Eller hvad er det, der sker med mig, når jeg er sammen med ham? Hvordan er det, jeg får det? Sådan, så man får en stemme for sig selv, ikke? Men man kan også lave en strategi for, når jeg får den der eksistentielle ensomhed, så gælder alle knep for at få det godt igen. Det plejer jeg i hvert fald at sige i omdrejningspunktet. Du må købe alle de bukser, du vil. Du må spise alt det chokolade, du vil. Du må knalde med naboen. Du må knalde med alle dine ekser, hvis du vil. Bare ikke ham. Du må gøre alt for ikke at gå tilbage. Ja. Fordi hvis du vinder over dig selv i din længsel, så skal der ikke særlig meget til sidst. Og så får du aldrig et tilbagefald igen. Altså sådan, så det gælder bare om, ligesom hvis man, jeg plejer at sammenligne det også med det der med at holde op med at ryge. Hvis man virkelig har craving efter smøger, ikke? Man skal ikke tage den ene smøg. Det er 100 år siden, jeg har røget. Men jeg kan stadig huske det. Altså, at det der med, hvis jeg kunne bilde mig selv ind, jeg tager bare en smøg. Og så bliver det til, jeg kan bare ryge en smøg om dagen. Og før jeg fik set mig om, så røg jeg 20 om dagen. Ikke? Jo. Det er det samme afhængighedsdynamik. Ja.
Ja, og jeg tror også, der er noget i det der med, at man kan netop, i den der med, at du må gøre lige, hvad du vil, der ligger der også det der med, at du skal bare, nu siger jeg bare, men du skal bare bevise over for dig selv, at det kan lade sig gøre og vinde over den. Ja. Det skal du bevise måske 1, 2, 3 gange, hvis det sådan lige er. Men så ved du jo næste gang, du sidder der med den længsel, at jeg kan godt slukke den, eller jeg kan godt overkomme den i hvert fald. Det er jo lige så meget en overbevisning om, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Der er ikke noget at gøre, det står bare panik. Præcis, ja. Præcis. Jo, men det der også er i det der, altså en ting er at få tilbagefald til en normal kæreste, en normal bare lidt dum kæreste, skid være med det. Den eneste, man ydmyger der, det er jo sig selv, ikke? Jo. Men det her, der snakker vi jo om en krænkende profil, som er meget svær at komme af med bare ved et hallo. Ja. Du skal bare skrive en besked, eller snakke en telefonsamtale, eller hilse på ham på gaden. Så kan du ikke tillade dig at være uvenner. Altså det vil sige, du kan ikke tillade dig at sige, du må ikke komme ind. Altså. Eller tillade dig ikke at tage telefonen, Andrea. Så har han ret til dig igen. Ja. Ja. Og det er sådan det er lidt den der dependente personlighed. Altså hvor han er dependent on you. Altså han flytter bare ind i dit liv, ikke? Hvis han vil. Ja, det er lidt den der, du giver en lillefinger, og så bliver hele armen revet af, ikke? Ja. Jo, det er rigtigt. Al den invitation. Det er meget svært. Hvis du bare har talt med ham i telefonen, og han står derude dagen efter. Det er meget svært at holde fast i, prøv at jeg er ikke interesseret i at etablere noget igen. For så bryder helvede løs igen, og så skal du igennem den der igen. Ja. Jeg tror altså, der er virkelig mange, der kan genkende, hvis jeg skal være. Jeg synes i hvert fald, det er en dynamik, jeg kender for rigtig meget i mit eget liv. Ja. Man skal på en eller anden måde også se, at man bliver lidt ligesom en hund for dem. Altså, jeg ved ikke, om det er tarveligt at sige, men jeg siger det altså alligevel. Altså lidt de oplever sådan, du skal komme, når jeg kalder. Du skal give mig kærlighed, når jeg vil have det. Og så skal du gå væk, når jeg ikke vil have det. Mm. Altså en hund har jo heller ikke, altså en hund afviser dig jo ikke, eller sådan, du ved. Altså så den der ubetingede forsyning. Og jeg har faktisk hørt, jeg er selv blevet kaldt en schæfertæve. Nej. Jo. En schæfertæve, der ikke var ordentligt afrettet, og som nu hyler, fordi der bliver hævet i snoren. Ej, hold kæft. Nej, hvor sindssygt. Jeg har det på skrift. Men det er bare, og jeg er ikke psykisk voldelig. Det kan godt være, at jeg siger sådan nogle ting, men jeg er ikke psykisk voldelig. Hvor er det sindssygt. Jeg har bare hørt andre blive refereret til, som er en hund, eller et æsel, eller en eller andet. Altså at, og det kan godt være, det er bare et skældsord, men der er jo et eller andet i, at en krænker synes, han har nogle andre rettigheder, end den, det går ud over, ikke? Jo. Og også mange krænker oplever, de tror, de har afrettet hende. De tror, at de har styr på hende. Og det er også derfor, de flipper helt ud, hvis hun så lige pludselig stikker af. Eller går i byen alligevel, selvom han sagt, hun ikke må, eller eller andet, ikke? Mm. Så er han jo nødt til at flippe helt ud, for så er hun jo ikke ordentligt afrettet. Og så skal han ligesom prøve at få hende på plads. Mm. Ja. Men jeg synes, det er... Men der må også ligge noget af den der dynamik med, så altså i og med, nu har vi talt om det der med, at det er tit kvinder, som netop er sådan stærke, eller fremgår sådan ikke på den måde i virkeligheden. Altså ikke nødvendigvis pleaser kvinder, som man jo så gerne vil afrette. Mm-hmm. Hvad fanden ligger der i den dynamik så? Hvorfor tager man ikke bare en, der kommer, når man kalder fra start? Giver det mening, hvad jeg siger? Jeg tror, altså virkelig mange krænker, de hader jo kvinder. Okay. De er helt betaget af dem, og er totalt styret i deres seksualitet af dem, men de kan ikke lide kvinder. Mm. Altså der er virkelig sket et eller andet i relation til deres mor, som du så skal kompensere for, eller betale regningen for, ikke? Jo. Ja, jeg ved ikke, hvad det er, der er galt. Jamen, kan det være noget i det der med netop at se en med nogle rettigheder, ligesom blive nedbrudt? Altså jeg tænker i forhold til, hvis det netop er ens mor, man har haft det svært med, som jo på en eller anden måde har noget
Ja, altså man kan sige, den der samhørighedsting, som vi snakker om før, den er jo meget infantil. Der bliver det meget sådan, det konfluente, sammensmeltet, ikke? Som man starter med, og som man længes så meget efter i relationen. Der er der et eller andet brist, siden at man i det relationelle skal være så sammensmeltet, ikke? Og have total tilgang til forsyning, ikke? Mm. Og det andet er sådan, der er en eller anden mærkelig ambivalens i at være så vred. Altså være så vred inde i maven på en kvinde, der er sød ved dig. Mm. Det er ikke normalt. Og det har heller ikke særlig meget med hende at gøre. Men det er også forskelligt. Nogen er jo meget vrede som en måde at kontrollere på. Og nogen er meget onde i sulet som en måde at straffe på. Ikke? Altså sådan, det er svært. Ja. Men der er i hvert fald rigtig mange, der har nogle totalt traumer over at blive forladt. Fordi når den kvinde, som han har spist alting af, finder sine sidste ressourcer og smutter derfra, så bryder helvede løs. Ja. Jeg har et eksempel på, eller mange eksempler, men altså også, hvor hun stadig betaler for lejligheden eller huset. Hun sørger, altså lader være med at få børnepenge, hun tager sig af børn. Altså han sidder der i sit lille palads på hendes regning, ikke? Og så sviner han hende til, sender hende svinermails og trusselsmails. Flere år efter er der mødre, som har børn med en mand, som bare, hvor han bliver ved med at sende. Pas på, når du cykler i aften, eller har du set Kastanjemanden? Nej. Eller har du, jo, det har faktisk flere kvinder, der har fået noget af den samme slags trussel. Eller har du tjekket bremserne i din bil? Altså alt sådan noget. Ej, hvor er det frygteligt. Ja. Og når man sådan siger, hvad er det, du har gjort ham, siden han er så vred? Og det eneste, de har gjort, det er at gå. Ja. Og jeg tror ret ofte, så udspringer det også af det der med, nu kommer vi tilbage til det med at være afrettet, at de sådan i deres selvfedme tænker, nu har jeg formet hende, som jeg vil have hende, og hun er også lidt skrøbelig og lidt nervøst anlagt, efter jeg svinger rundt med arme og ben. Og hun har været sammen med mig i 7 år, selvom jeg knaldede alle hendes veninder, eller et eller andet. Mm. Jeg har dybt forgældet hende. Hun har ikke en chance. Og så går hun kraftedeme med mig alligevel. Altså, de får jo et chok. Ja. Fordi, altså sådan, de bliver jo vrede over, at deres egen indsats ikke har været massiv nok. Ja, det der, ja. Ja, der er jo et eller andet i... Ja. Det er sådan en eller anden form for kontroltab, ikke? Jo. Ja. Det er farligt. Ja, lige præcis. Det er ret interessant, synes jeg. Jeg tror også, altså det her med, hvorfor har vi så mange kvindedrab og sådan noget, det handler, tror jeg, også om, at vi er blevet så oplyst. Altså sådan, vi kan sådan hurtigt se, fuck det her, det jeg er i, jeg vil ikke være i det mere, og så komme væk derfra. Altså tage retten til at komme væk derfra. Der er bare ikke etableret et ordentligt rådgivningssystem og sikkerhedssystem. Altså sådan, der skal virkelig noget, vi skal virkelig være vågne i, hvor farligt det er. Ja. Fordi mange af de her ting er jo sket, hvor hun har tænkt, jeg kan lige snakke ham ned. Eller jeg kan lige tage hjem og skrive under på bodelingen. Eller vi skal lige mødes og skilles. Eller et eller andet, ikke? Jo. Eller jeg tror, jeg kan snakke med ham. Altså, skynd dig væk. Ja. Så mange har lige fået hjælp på et krisecenter i et halvt år, og så kommer de ud og har egentlig ikke fået sådan helt virkeligheden etableret i, hvor farlig Preben egentlig kan være. Nej, og nok også underspiller det lidt, ikke? Altså, eller, men det kan godt være, at han er skør, men han er ikke så skør. Ja, nu har jeg ikke hørt fra ham i en måned, så nu er der nok ro på, ikke? Jo, præcis. Altså, hvor rigtig mange kvinder skal lytte til deres intuition. Og hvis de føler, det her det er farligt, 9 år efter, det er stadig farligt, 6 år efter, det er stadig farligt, altså whatever. Hvis de føler, det her det er farligt, og jeg kan ikke præcisere, hvorfor det er farligt, så skal de lytte til den stemme. Ja.
Ja, det er vigtigt, når man begynder at prøve på at forklare sig selv ud af, hvorfor at det er tåbeligt at tænke sådan, eller sådan er det jo ikke. Mm-hmm. Det skal man ikke. Eller hvis du ikke har beviser for Ja, det. du behøver ikke noget argument. Nej. Det må godt bare være. Ja. Det føles ikke rigtigt. Nej. Jeg tror virkelig, at det mangler ligesom at komme med. Altså, vi har ligesom sådan akut hjælp, men vi mangler altså noget af det, som omdrejningspunktet laver. Eller, altså du ved, vi mangler, at nogen virkelig tør at sige, hvor vågen man skal være. Ja. Og lad være med at lade tvivlen komme dem til gode på den gode måde. Lad tvivlen komme dig selv til gode. Mm. Så nu blev det så lige en parallel ting til det, vi egentlig skulle snakke om. Ja, det er rigtigt. Men vigtigt til gengæld. Ja. Altså, fordi alle de her farlige situationer og alle de her ting, de bliver jo også mere farlige af at få 7 tilbagefald. Mm. Altså, eller af, at han tror, at han kan overtale dig. Lige der, hvor du er mest sårbar, kan han overtale dig. Så kommer du tilbage. Den dag, du så ikke kommer tilbage mere, så får han jo det totale kontroltab. Og der kan det være farligt, ikke? Jo. Så, men tilbage til, at når man egentlig synes, det går ret godt, og tænker, at man aldrig nogensinde kommer til at være sammen med ham igen, der er det en rigtig god idé at lave en strategiplan for, hvis jeg får tilbagefald, hvis jeg får abstinenser, hvis jeg tænker, det er vigtigt også at huske, at et tilbagefald også kan være et psykisk tilbagefald. Altså hvor du ikke handler på det, men hvor du inde i dit hoved begynder at se det lidt, som du så det engang. Drømmer lidt igen. Ja. Og sådan luller dig ind i, ej, hold kæft, hvor var det sødt af ham til den nytårsaften, han gjorde sådan. Og nu ser han også ud, som om han er helt harmonisk i det nye forhold. Måske er han blevet normal. Måske var det mig, der ikke kunne få det gode frem i ham. Jeg fik det værste frem i ham, ikke? Mm. Det skal man være vågen for, at det er også en del af dynamikken, at man kan lulle sig ind i den løgn, ikke? Jo, jeg virkelig begynder at bebrejde sig selv lidt. Ja. Ja, tage skylden for det. Ja. Fuldstændig som man gør, når man er i det. Ja, lige præcis. Og der er vi tilbage til det der med, at han kan leve videre også inde i hovedet på dig lidt, ikke? Det er sådan en anden gren af det, men... Ja, det er det samme. Men det er vigtigt at slippe det også. Ja. Ikke bare det fysiske, men også det, der sker inde i hovedet, for det lever fucking meget videre. Ja, for ellers er du bare sammen med ham nu jo. Præcis. Eller tager det med ind til en ny partner, der er på samme måde. Eller... Jamen, man kan også godt få en ny partner, og så stadig have sin ekspartner inde i hovedet. Mm. Så man ligesom lever med 2. Ja. Men jeg synes, det der med, hvis man har haft familie, altså fået børn med en mand, ikke? Og altså sorgen lever på en eller anden måde videre. Altså der er nogle ting omkring de oplevelser, man har haft i en psykisk voldelig relation, som på en eller anden måde også bare skal ned i Pandoras æske. Der er noget af det, der ligger nede i kummefryseren, man ikke skal tage op. Okay. Og det er simpelthen for smertefuldt. Fra ens eget liv? Ja, altså nogle af de ting, man har været udsat for, eller altså der er nogle tunge traumer, som jeg mener, man skal vælge sin kampe, og noget skal have lov bare at blive altså. Ja, men mindre det vel er noget, der definerer din adfærd, eller hvordan du agerer. Altså noget, der sådan skader dig, kan du følge mig? Ja. Er man så ikke nødt til at arbejde? Jo, du er nødt til at tage en bid af sorgen, men det er bare for at sige, at der er nogle gange nogle traumer, hvor man ligesom skal sige, jeg lader det sejle fra mig. Jeg skal ikke have hovedet ind i det vepsebo igen. Nej, det må godt bare forsvinde. Selvfølgelig, hvis man kan mærke, at man har brug for at arbejde med det, så skal man arbejde med det. Det er ikke det, jeg mener. Nej. Jeg mener mere, at man kan nogle gange have en helt perlerække af traumer fra den relation, og noget giver forløsende energi at gå ind i, og andet vil på en eller anden måde håndte dig, ikke? Jo, det handler mere om netop, når du siger, at man har netop en række af traumer, så handler det mere om at tage, hvad er det dynamikken, der er i de her traumer, og så arbejde med den og få styr på det. For det er jo egentlig det, man tager med sig videre. Og så må man godt nogle af de her ting, der er sket, ligesom sige, men det lader jeg ligge. Trods alt, ikke? Jo. Er det rigtigt forstået? Ja, altså sådan,
Også sådan noget, man kan huske, men som man sådan prøver ikke at gå ind i, eller sådan. Ja. Jeg havde en kæreste engang. Jeg har haft mange kærester. De skal alle sammen med i den her podcast. Nej, men jeg havde en kæreste engang, som var et lidt underligt forhold. Det var meget underligt. Vi var faktisk venner, og han ville ikke være kærester, men han blev med at hænge der. Han gav mig et af mit største ønske på det tidspunkt var faktisk at få en perserkat. For jeg har haft en perserkat som barn, som nærmest ikke overlevede lopper og filtreret pels. Det var jo overlevelsesbetingelserne hjemme hos mig. Men jeg fik så den der perserkat af ham. Som han på et eller andet tidspunkt, så ville han så også have en kat. Og de der 2 katte skulle sådan enes jo på et tidspunkt, eller sådan prøve at nå til enhed. En dag, så kom jeg hjem, der arbejdede jeg i en butik, og så da jeg kom hjem, så havde han så været der. Så kunne katten ikke rigtig gå. Nej. Jo, så han så sparkede katten. Men det siger han ikke til mig, han har, men jeg kan ikke forstå, hvad er der med min kat, og jeg prøver at give den noget, og den kan ikke bevæge sig. Og så siger jeg, jeg havde et kørekort, så du må køre mig ud på dyrehospitalet. Og han bliver ved med at stå og sige til mig, jeg tror, det er ham, jeg havde en lejer. Jeg tror, det må være ham, der måske klemt katten i døren. Og det kan jeg ikke forstå, for det er verdens sødeste lejer, jeg har. En eller anden udvekslingsstuderende, som ikke vil gøre en kat fortræd. Men han kører mig ud på det der dyrehospital, og katten bliver undersøgt, og jeg er selvfølgelig fuldstændig ude af den. Og hende der dyrlægen, hun har fattet, hvad det er, der foregår. Nå, det har hun? Ja. Det kan jeg se nu, når jeg tænker tilbage på det, fordi hun er sådan... det der er ikke sket ved, at katten er kommet i klemme i en dør. Der skal virkelig meget til at skade en kat. Den havde sådan en udposning på størrelse med en appelsin på maven. Nej. Jo, og hun siger til ham, kan du gå ud et øjeblik? Og så prøver hun ligesom at trænge ind til mig. Hun siger, det er ikke din lejer, der har klemt den her kat i en dør. Din kat er blevet sparket rigtig hårdt, så den faktisk har brækket noget inde i bækkenet. Der er noget, der er sprunget. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Det var forfærdeligt. Han holder ligesom... Den bliver jo så indlagt, og jeg er indlagt i lang tid. Og jeg må ud og låne penge, og det er forfærdeligt. Altså om den om. Ja. Jeg ved ikke. Altså han indrømmer ikke rigtigt, at han har gjort det. Før der ikke er nogen andre forklaringer. Okay. Altså, og i retrospektivt kan jeg også se, at inden han gjorde det, har han også været sådan, han tog katten op og hoppede rundt med den, svingede rundt med den. Og, altså, der var jeg kan ikke forstå nu, hvordan jeg ikke kunne forsvare mit dyr. Men smerten i det, smerten over at tænke på det, og smerten over at tænke på, hvorfor forsvarede jeg ikke, hvorfor nægtede jeg ikke ham adgang, hvorfor snakkede jeg overhovedet med ham, hvorfor... Det kan jeg ikke bære. Nej. Så, og det vil jeg sige, det her er et af de ondeste ting, nogen har gjort over for mig i mit liv. Altså behovet for at gøre mig så ondt som muligt. Hvorfor? Ja. Jeg vil også følelsen af, at det gik ud over nogle andre end dig selv. Fordi ens hvad kan man sige, selvrespekt er så lille, at man finder sig i alt muligt. Men det der med at se, at det gik ud over noget, du havde kært frem for dig selv. Ja. Også. Ja, og den ondskab. Den ondskab, der ligger inde i det menneske. Jeg har nogle gange tænkt på, fordi nu er han er jo gift og har børn og sådan noget. Nå. Altså, han er et ondt menneske. Altså indeni på alle mulige måder. Ødelagt menneske. Men det jeg vil med det er, at vi kan jo godt huske, hvad der er foregået. Men det at tjekke ind i den følelse, jeg har inde i, altså jeg genkalder mig fra at stå derude på dyrehospitalet, og det gjorde jo så, at jeg ikke havde ham i lejligheden mere efter det.
Men altså alt det der, alle de følelser, der ligger nede i nervebanerne af det, der skal jeg ikke gå ind. Nej, det gør for ondt. Ja. Jeg forstår det. Jeg har ikke lyst til at stikke mit hoved ind i følelsen af et menneske, der vil være ondt ved mig. Mm-mm. Eller noget, jeg har kært. Nej, det kan jeg godt forstå. Men der findes virkelig nogle mennesker, som ikke rigtig kan forklare, hvorfor de gør det. De har bare sådan brug for ikke at være alene om lidelse. Altså, de vil ikke have lidelsen selv. Så de projicerer den ligesom ud. Så det er deres flugt der? Ja. Okay, jeg forstår. Altså, de får jo andre til at lide for at slippe. Ligesom en mobber. Ja. Altså, hvordan kan en mobber få tilfredsstillelse ud af at gøre et andet menneske ked af det? Ikke? Det er jo ved selv at slippe. Ja. Og jeg tror også, at jeg har også den oplevelse, at mange krænkere på en eller anden måde bliver onde i sulet over den kærlighed, de får. Altså, de føler ikke, de har fortjent det på en eller anden måde inden under alle lag. Så på en eller anden måde bliver det sådan, de skal... jeg kan ikke forklare det, men jeg ser bare, at de skruer, de bliver provokeret af, jo mere du giver, og jo mere du vil dem, jo mere du elsker dem. Ja. Det er måske ikke helt det samme i familiedynamikker, men i parforhold er det ret meget sådan der. Ja. Ja, jeg forstår. Jeg synes, det er virkelig, virkelig interessant, fordi at du ved, jeg kan jo godt se det der med netop, jeg forstår det der med, at man vil give alt, og det er sådan, man ligesom noget med at være i en kærlighed, eller hvad vi skal, det vil jeg jo ikke kalde det kærlighed, men være i det på. Ja. Det er bare meget interessant at ligesom forstå det der med, hvad det egentlig er, der driver dem. Ja. Det er krænkerne derhen også, ikke? Men det giver jo, som du sagde tidligere, det giver sindssygt god mening, at det hænger sammen jo. Ja, altså de er jo helt fyr og flamme, når de skal have noget, de ikke helt kan få. Ja. Fordi så spiller det også lidt ind i, jeg skal ikke gøre mig klog på, hvem der er narcissister og hvem der ikke er, men så lad os sige det narcissistiske træk af, at hvis jeg kan få det der er så meget større end mig, at hun ikke vil have mig, hvis vi taler ind dynamikken, ikke? Mm. Så hvis jeg kan få hende og nedlægge hende, så må jeg eddermame være stor, ikke? Jo. Når jeg så har nedlagt hende, så bliver jeg så skuffet over, at hun ikke er uopnåelig mere. Ja. Og når hun så ovenikøbet begynder at forsyne mig, og blive bange for mig, under dagen i over for mig, så bliver hun jo mindre værd. Og hvis hun elsker mig, så må der kraftedeme være noget galt med det. Det lyder jo skørt, men jeg forstår. Jeg synes da godt, jeg kan genkende det der fra mig selv, da jeg var yngre. Altså, det var virkelig svært for mig at være i. Have respekt for en, der ville mig noget godt. Ja. Så jeg har sikkert også... jeg har altså ikke gjort noget ved nogens dyr eller børn. Det har jeg ikke. Men jeg har... det må man heller ikke sige, men jeg har haft nogle kærester, som ikke har fortjent en kærlig adfærd. Altså som har fået tilbage af, hvad de selv bød ind med. Ja, du har givet svar på tiltale. Det mener jeg virkelig, jeg har. Ja. Okay. Men det gør jo så, at hvis man så møder en, der ikke har fortjent det, så kommer man lidt i klemme, fordi så man har ikke lyst til at være led kælling over for nogen, der ikke har fortjent det. Men. Nej, jeg synes også, altså nu kan jeg jo tease lidt for, hvad vi skal tale om i næste afsnit, fordi at det taler faktisk lidt ind i det, vi kommer ind på lidt nu, og derfor så vil jeg heller ikke åbne helt op for den. Men det er jo næste og sidste afsnit, skal vi jo netop tale om det stik modsatte, som er, hvad gør man netop, når man kommer så forhåbentlig ud af det, og gerne vil være i en sund relation, og hvordan ser den ud, og hvordan gør man det, når man kommer fra det her, vi kommer fra. Og det var bare det, jeg lige ville byde ind med, det var, at det var noget, jeg selv bemærkede, da det var, at jeg begyndte at være så langt i min proces, at jeg ligesom begyndte at
du ved, det lå lidt mere ind under huden på mig. Jeg vidste mere, hvad vil jeg finde mig i, og hvad vil jeg ikke finde mig i, og sådan noget der. Og det, jeg oplevede, det var, at når du møder et menneske i en datingrelation, som oprigtigt vil dig, på gode betingelser, så kan det sådan helt... Jeg kan bedst forklare det som om, at det klistrer. Du bliver sådan helt... det her, det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre med. På sådan en måde. Nå, men fordi du er vant til netop at skulle bevise noget. Du er vant til at skulle kæmpe. Du er vant til at skulle vise dit værd. Så når der er en, der bare møder dig i øjenhøjde og siger, jeg synes, du er ligesom du skal være. Du skal ikke bevise noget her. Så bliver du sådan helt... Ja. Hvad? Men jeg synes altså, man kan godt... almindelige mennesker, almindelige søde mennesker, som har styr på deres eget jeg, og deres eget shit, de bliver ikke klistret, synes jeg ikke. Jeg synes, det der bliver... Altså, klistret også virkelig et nedladende. Ja, det er også... Men det der med, altså hvis du møder en fyr, der er virkelig sød, og vil dig med nogle programmer, der ikke har noget med dig at gøre. Den der neediness. Ja. Altså noget gammelt. Altså hans neediness. Ja. Prøv at forklare. Altså... Hvis han har, altså du ved, hvis han har noget, han ikke vil dele med. Ja. Og vil virkelig gerne være kærester, bare for ikke at mærke den. Ja, jeg forstår. Så bliver det nogle programmer, der ikke har noget med mig at gøre. Ja. Og det kan godt føles som neediness. Altså det gider jeg ikke at have. Ja. Fordi så er det lige meget, om det er mig, eller Ulla, eller Nana, han er kæreste med. Ja, jeg forstår. Og der er der mange, der tror, at når han er sød, så det er mig, der ikke kan finde ud af at være sammen med en sød, fordi så føler jeg, at det er omklamrende. Gud, det er rigtigt. For man kan sagtens finde ud af at være sammen med en sød person, der har grænser, og som tager ansvar, og som har styr på sit eget shit. Ja. Man kan sagtens være sød, og ikke være needy. Altså sådan. Ja. Men når man er det, hvis man har været dysede relationer, så er det ligesom i yderpolerne. Enten er det en rigtig dum skiderik, eller også er det ham der, den omklamrende. Men de har begge to en masse pis med sig, ikke? Det er rigtigt. Så man kan sagtens finde en rigtig sød person, der er bare afgrænset og har styr på sig selv, og som ikke er bange for at give kærlighed. Ja, og som du skal ikke bevise dit værd over for ham. Altså. Jamen det kan godt, det tror jeg, at du... nu kommer vi til at snakke om det, men der tror jeg, at når man har det med sig... Ja, at man vil det gerne. Så bliver den der rytme ved med at danse inde i dig, ikke? Og så kan det godt være, at han sådan siger, prøv, det har ikke noget med mig at gøre, det gider jeg ikke det der. Men man bliver ved med at prøve, om man kan investere i at få ham til at være afhængig af en, eller så attached til en. Eller forført af det. Ikke? Ja, forført af det. Ikke? Og jeg kan fede ham op som en stor fed pattegris, jeg kan slagte og spise bagefter. Men jeg synes netop, der er noget meget interessant i, når man har været i de destruktive relationer, og så netop mødet med en sund relation, eller om ikke andet så sundere relation. Fordi det spejl, du får i mødet med det menneske, er så vildt netop, fordi de køber ikke nødvendigvis ind på dit... se lige mig, jeg står lige og gør mig til, altså, jeg står lige og beviser mit værd overfor. Altså, den der, det er meget, meget interessant. Hvad der sker i de dynamikker der. Ja, mødet med en sund dynamik, og det kan også gælde sig for venskaber og så videre, når man har været vant til det andet. Ikke? Ja, så bliver man jo lige pludselig konfronteret med, hvor svært det er for mig at være i. Ja, og hvor ødelagt det har været. Og hvor ødelagt jeg egentlig er ind i det. Ikke? Jo. Og det er jo derfor, at for eksempel har jeg i omdrejningspunktet skrevet en kærlighedslov. Og det lyder måske lidt, men det er ikke en ægte lov. Men det er en lov, hvor at jeg har skrevet nogle elementer ind, om hvad man kan forvente af en kærlig relation. Så det er det, den gemmer vi til næste gang. Ja. Men jeg vil bare lige tease den. Absolut. Jeg tænkte på, nu inden vi lige runder af for det her afsnit, fordi nu bevæger vi os lidt væk. Er der noget, du synes, vi mangler lige at få sagt eller vendt i forhold til, når man sidder med sorgen og ensomheden? Eventuelt nu, for eksempel, siger du det der med, at man for ikke ligesom at gå tilbage, du må gøre, hvad du vil, jeg har købt bukserne, du må whatnot. Ja, det der med, at du skal ligesom lave en strategi for, hvordan du kan hjælpe dig selv, når du får det rigtig dårligt. Altså, alle de ting, du kan komme i tanke om, der kan aflede dig. Mildne.
mildne eller trøste dig. En god idé kunne være, at man skifter figur. Så hvis du sidder derhjemme og bliver indhentet eller ramt af det der, så skynd dig at tage noget. Så der skal være en voksen inde i hovedet, der siger, du skal tage tøj på, og du skal gå ned i Føtex. Også selvom du ikke gider, så skal du. Fordi det er svært at holde den konstante smerte, hvis du bliver bombarderet med input. Ja. Bare et eksempel, ikke? Ja, men jeg kan faktisk godt se, altså, eller det kan være... Du skal hen og ringe til... En veninde, skal vi mødes lige og drikke en kop kaffe, eller noget, der netop, det er rigtigt sagt, synes, det er noget, der kan aflede lidt. Ja. Og det er ikke fordi, normalt vil det jo aldrig være godt, at man ikke skal mærke sig selv, men det handler i virkeligheden om at distrahere de her følelser, der kan få en ind. Altså, der passer man jo også på sig selv, ikke? Ja. Der skal en voksen, der hiver en ud af det. Det er lidt ligesom, kan man formulere det lidt ligesom, når man netop har små børn, og man skal lade os sige på en tur, så vil du også have nogle ting med, som du sikrer dig, at vi ikke ender i en situation, hvor altså, vi pakker nogle blæer, vi pakker nogle snacks til, når at barnet bliver, du ved, hys, eller hvad det måtte være. Er det lidt den samme? Ja. Det er sådan en, hvad nu den hedder, den der ligger i en ambulance? Førstehjælpskasse. Nå, en førstehjælpskasse, ja. Ja. Altså, en voksen skal forberede, når du ikke har... Fordi når du er i tilstanden, er du helt lammet og kan ikke hjælpe dig selv. Så derfor skal du have en plan for, hvad er det, jeg gør, når jeg er ude af den. Ja, en plan, der ikke er noget, du skal tage stilling til. Det er en hjerneplan. Ja, altså, nu gør jeg sådan og sådan og sådan. Ring til alle andre end ham. Ja. Okay. Andet, vi mangler? Nej, synes jeg ikke. Jeg synes også, vi rundede den ret godt. Og så synes jeg også igen, og det vil jeg virkelig gerne have sagt, det sagde vi også tidligere, men det er det der med, at det går over. Det føles ikke sådan i starten, men det går over. Og 2, du føler dig alene. Du er ikke alene. Det er et vilkår for alle. Du skal sørge for at have et netværk af andre, der er i vold og har været i vold og alt det der, for simpelthen at bryde den isolation og den selvbebrejdelse, der bor inde i. Ja, og jeg tror også, at man kan komme hurtigt til at sidde med følelsen af, at det er kun mig i verden, har det sådan lige nu. Altså, jeg tror, der er noget i... For mig ved jeg i hvert fald, at det vil være en hjælp at vide, det er bare en del af processen. Det føles alt overskyggende og alt muligt. Det er bare en del af processen. Ja, og du har alle 1000 millioner gode grunde til at sidde og græde. Præcis. For en tid. Og så skal han altså heller ikke med mere nu. Det er det. Ja. Okay, men så lad os runde af ved det. Ja. Tak for i dag, Bolette. Tak for nu.